Hej, det er Katarina. Læg en besked. Hvis det er dig, Pølle, så skal du ikke ringe mere. Tag den nu. Smukke, vil du ikke? Katarina? Hvad laver du her? Jeg troede, vi lige skulle mødes og snakke om det. Der er ikke mere at snakke om. Der er den her. Et stykke specialbygget hubot med alt det nyeste isenkram. Tænd. Hvordan går det? Som det plejer. Det er jeg da glad for at høre. Har du en anden? Hvem er hun? Hey, det er vel ikke svært at svare på. Hvad fanden er det, du laver? Katarina, vand! Hvor mange ord kan du egentlig? Jeg siger alt, hvad du vil have, jeg skal sige og gøre. Og når jeg giver dig gaver, så skal du bare smile og være glad. Så ingen våde badehåndklæder på gulvet. Jeg vil skilles. Hvad nu, hvis hun bliver sur på mig? Så smadrer den dig fuldstændig. Nej, bare roligt. Den er fuldstændig harmløs.